God eftermiddag, må det være. Ej, det er fandme for varmt det her. God eftermiddag, og tillykke med jubilæet. Det er ved at være mange år siden, at Dalby og Rune, de startede showet. 15 år har vi alle sammen på banen. Jeg har selv været en del af det i godt og vel 10 år, og det er en mærkelig fornemmelse at sidde hernede i Mellemøsten og ikke være med, når nu I fejrer jubilæet og skal have en forhåbentlig rigtig festlig weekend. Men samtidig så får man også mulighed for at se tilbage på, hvad det er, vi har opnået på de 10 år, eller på de 15 år. Og jeg må sige, at vi er nået langt. Vi er ikke nået hele vejen. Vi er ikke nået dertil, hvor vi alle sammen har drømt om at være, men vi er godt nok kommet langt. På de gode dage her på det nye stadion, der præsterer vi på et niveau, som jeg egentlig kun kunne have drømt om, da vi stod i slutningen af 90'erne på tribunen mod Gamle Vardevej. Det har været pissefedt at være en del af, og det er det stadigvæk. Men det er godt nok mærkeligt at se til fra sidelinjen, ikke selv have så stor en finger med i spil. Det glæder mig rigtig meget at se, hvor stort engagement der stadigvæk er. Hvor mange aktiviteter der bliver sat i søen, både af fanklubben og fra folk, fra andre folk omkring i fanmiljøet. Det viser, at den fankultur, som Morten og vi andre har satset på og har arbejdet på at opdyrke, at den er der grobund for i Esbjerg. Vi skal stadigvæk arbejde med det, men vi kommer rigtig langt. Jeg håber, I får en rigtig fed jubilæumsweekend. Jeg håber, at I kan være med til, at Esbjerg hiver sig op af døgnet. Det synes jeg, vi så tegn på i Farum. Ligesom jeg også har været rigtig godt tilfreds med den indsats, der er blevet ydet de første par kampe. Og så håber jeg på, at vi ses til måske en pokalfinale. Og ellers så ses vi under alle omstændigheder til sommer til en udkamp eller to. Skål! Og rigtig god jubilæum. Ha' en god fest.